gør jeg faktisk ikke. Jeg er faktisk ikke så klar over, hvilke produkter jeg kan købe for at spare min liv. Overhovedet ikke. Nej, det gør jeg ikke. Altså, hvis jeg vidste det, så kunne det være, at jeg havde ikke rigtig meget gjort noget ved det. Jeg har faktisk ikke styr på, hvad man sådan kunne gøre for at have flere penge. Som udbruger skulle man altid godt tænke sig at spare flere penge. Ens forbrug af varme og vand, så jeg har ikke noget overblik over, hvor meget jeg bruger egentlig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det bedre i hvert fald, end det jeg gør nu. Men jeg føler stadig ikke, at man ved så meget, og det er heller ikke fordi, der bliver givet så meget information omkring det mere. Det kunne jeg også godt trænge til. Det kunne være meget godt. Men jeg kunne godt tænke mig at vide mere om, hvordan man